Scala Teatret åbnede for publikum 26. december 1955, men blev officielt indviet den 22. december 1955 kl. 15. Kommunen modtog uopfordret mange forslag til et navn til biografen, f.eks. Fosca Bio, Silber Bio, Centrum Teatret, Star Biografen, Tempo Teatret, Alfa Bio, OK Kino, Leda Bio, Sund Teatret, Prikken, Nikker, Ramsens Teatret, Regnbuen, Siesta og Ninon Palæet. Hotelbiografleder Werner Jensens forslag blev vedtaget: Scala Teatret. Scala Biografen har 4 sale, men sal 3 er Scalas mindste sal med i alt 83 pladser fordelt på 7 rækker. Lærredet er med sine 8 meter i bredden næsten dobbelt så stor som de lærreder, der sad i sal 2 og 3 før ombygningen, som dengang var Scalas mindste sal. Sal 3 har i alt 3 fronthøjtalere, 8 surround-højtalere og 2 subwoofere. Alle sale, inkluderet sal 3, er udstyret med JBL-højtalere og det nyeste inden for Dolby Digital, EX og DTS. Der er 120 cm mellem rækkerne og derfor fantastisk meget benplads i alle sale. Er du fast kunde i Scala Biografen? Ja, det er jeg. Køber du altid det mad og drikke, de har derovre? Som regel, ja. Og hvorfor gør du det? Det hører med til, når man skal i biografen. Synes du, at priserne på mad og drikke derovre er fair? Altså, den er lige rigelig høj, synes jeg. Men man brokker sig jo ikke, jo. Tager du nogensinde mad og drikke hjemmefra af dig selv? Nej, det gør jeg ikke. Og hvorfor gør man så ikke det? Jeg synes, det er uetisk. Eller hvad siger man? Jeg tager jo heller ikke min egen mad med på en restaurant, heller. Hvad med billetpriserne? Er de for høje, for lave, eller bare fair? Jeg synes, de er gode nok. De skal jo også tjene på at købe og vise de film. Fokuserer du på lyd- og billedkvalitet, når du er i biografen og ser en film? Det gør jeg, for hvis det er dårlig kvalitet, så gad jeg ikke komme ind, jo. Eller hvis man sad dårligt i sæderne, så ville jeg heller ikke komme derind. Har du en særlig favoritsal i biografen? Nej, det har jeg ikke. Og det har du ikke fordi? Fordi det er skiftende. Det kommer an på, hvilken film og hvilken premiere du kommer ind til.